Så nu skal vi se. Vi skal have noget aftensmad til Thomas' fødselsdag her. Hvad er det for noget, mormor har i gryden? Ja? Oha. Det er noget med ben på. Det er vist et andet lår, tror jeg. Har hun liggende det der nede i. Det ser ikke så lækkert ud. Men det er det. Hvor meget kan hun fiske op dernede fra? Det var nummer 4. Sådan. Uha. Vi bliver vist ordentligt med det, når vi har spist det, hva'? Der kom lige nogle krydderier med der også, kunne jeg se. Så. Ja, vi da vist ved at være noget til det sidste stykke, hva'? Lidt mere, ja. Og lige et til. Så er det slut. Ja. Nu er det kun hvidløg. Skal du gøre noget ved det også, eller? Ja, men det tager lige lidt tid, fordi det er meget varmt. Så lader vi det stå der og køle af. Det er lidt koldt først. Ja.